Det sagde jeg, hvor jeg stod og redigerer videoen. Undskyld for det lang tid siden, jeg sidst har lagt video op. Det er nu her, hvor jeg sidder og redigerer, så er der ikke lavet nogen intro, så den vil jeg så lave nu. Jeg vil sige, hvad så? Det er mig, skrøstrej, her. Og i dag, der skal vi spille en kamp. Jeg er blevet LA, og nu er vi på vej mod LAM. Det er et nyt game, så jeg synes bare, jeg skal kigge med. Det der kommer til at ske, drengene, det er i Rush og Rampen, og så mig og Emperor, vi faker af. Så fyrer jeg bare rampe fuld har. Altså, I faker af, eller vi... Ja, du skal bare løbe rampe og plukke alt, der bevæger sig, og tage dine teammates. Så jeg skal skyde blå? Så jeg skal bare gå efter de der brune hoveder, der er foran mig? Du løber bare i den rampe. Der er noget, der bevæger sig. Nå. No. Så er bare rush her. Ej, de tre her! En bagfra jer nu. I mange, mand. Bare op. De er under dig, blå. Og der er en, der er fedt. Heaven. Ej, men hvor er det smukt! To liv! Rampe og single dør. Nice, godt spil. Nice. Ikke noget fucking armor. Nemt. Kan du smide dig ikke? Hvem bad først om den? Giv den til Gu. Nå, så er vi kan udenfor her. Last, jeg tror, som jeg lige har haft sådan en okay start. Jeg blev rushet af fucking fire mennesker på samme tid. Fantastisk. Ja. Yeah. Tror jeg ikke engang, at jeg er nødt med at have positiv KD. Det er ikke engang, fordi sådan, jeg er lidt sådan svær. Jeg spiller bare altid de der roller, hvor der er dør. Man kan også bare kunne vente. Jeg prøver at tage ham der udenfor. Han står i mini, bare lad være. Jeg har ham. Jeg knife ham, gutter. Lad os prøve at se om vi kan komme ind og i samtidig alle sammen. En heaven, han er han over. Der er ikke noget B. Jeg går op yard. Kæft, du var tæt på det. Nej, jeg satte på at køre noget B. Ej, han er close mod vores ende. A eller B? Bare gå ned. En mini. Ej, gå af nu. Ej, han er heaven. Åh, han har ramt den. Sådan der, vi skal lige i gang, husk det. Det er bare opvarmning, det andet. Alt det andet der, det er bare opvarmning. Kom nu, mand. Bortset fra, at jeg failed to min sprays. Det var også bare opvarmning. Åh, det går ikke så godt. Men det er 5-5. Det er C6. Jeg kan også godt vinde som selv. Døde ramme. Kør på den. Kør hurtigt under. Kom. Hold da.
lander midt på site. Vent. Jeg har den ene under vent. Det er en eller to rand. Nice. En død. Hvor er sidst den? Single dør. En med udenfor mod secret. En rampen. Jeg har ham. Bare lad være med pig. Sidste kommer ud fra secret. Bare sådan nu. Bum, og så er det plant. Nice. Opvarmning, du, det siger man. Hvad fucking opvarmning? Hvor er jeg ikke igen? En står ud mod spawn. Det er jo. Det er ham, der står spawn før. AV bænder, ja. Fucking barnemad, altså. Opvarmning, det er jo det, jeg siger, mand. Clutch efter clutch, de kalder mig sybning til byen. Please, nigga. Yes. Og Memphis vil have en AK, eller hvad? Den foregår. Bare se det på dine øjne. Hvor smukker der? Jeg kalder mig kræftet med Sipnix ude i byen, mand. Pas på bag dem, hvis du er. Oh, fuck. Gør du godt, hvad jeg kommer til mig. Skrumpe. Clear. One of the red. It's a... Ej, never mind. Planter B. Hey. Nej. Godt, I ikke så de første skud der. Hold da kæft, mand. Han plantede bomben, og jeg kunne ikke ramme ham. Og jeg fik granaten. Nemt. Nå. Jamen, se der, det går godt. Indtil videre. Det går da godt hen til videre, hva'? Ah, det er nice, det der. Ej, altså falder jeg ned. Den der, den gør ondt. Nice! Nate. Okay. Det er bare altså en god idé at høste, eller der. Bare husk at høste de nades der. Jeg tror altså stadig, de sidder til dagen, for de har 15 kilos varm. En vens. Kommer en med nu. Jeg er helt vild. Lander B nu. Nice. Fuck, man, så kører vi. Nej. Så er det defuse nu. Nå, det var sgu mit anyways. Sindssygt. Nu har vi et våben. Ikke en fucking skid. Ej, det er altså slemt det der.
Rapporterer også, hvad? Okay. Skyd, bait lille. 6 skud. Kan jeg godt. Nej! Nice, hacker. Den der vil jeg gerne lige have slow motion igen. Nå, så fik man det lige se, hvor dårligt mit aim var. XD. Føler jeg, hvad jeg havde med sigte lige på. Med, er ude på. Nu må det kraftedeme stoppe. 13 HP. Jeg føler virkelig bare, at jeg har mit sigte på deres hoved, og der er ikke sker en skid. Det kan også bare være mig, der er blind. Og også er det bare mig, der ikke kan ramme min fucking skid i det her spil, mand. Jeg er jo ikke særlig god til det, vel? Kun LA. Well, man er faktisk god, når man rent faktisk kommer i face i level 10. Altså, du kan finde ud af spillet, når du er global. Og du er god, når du er i face i level 10. Og når du kommer op sådan 2.800 ELO, altså, så er du sådan rigtig god. Kommer du i Pro League, så er du professional, altså. Alt under global, du kan ikke finde ud af spillet. Main. Det hedder altså mini. Bag rød en. What? Han kigger bare slet ikke på mig. Kører noget, eller? Bare kører. Ja, der er en inde i lop. Ja, bare kører. Ja, der er ikke en Akash. Kan godt komme højt. Tæt sig på det B. Planter? Enten A eller B. Ah, men det er så smukt det her. Ah, men. Ej, nej, nu var jeg fik 3 kul. Gud, hvor godt lade være. Det er en, der ikke har fået fisse i lang tid. Oops. Au. Oops. Gjorde så ondt med den der kniv. Main. Først er mini. Jeg er en mere. En dør. Main. Han er slidt. Hvor sidste? Ah, underhøj. Pusher, man. Blød, kom. Den faker, nej. Er det klods eller gik?
Nej! Bye bye, Nicke. Ej, det mener du ikke. Nu skal jeg drop. Ja. Tak. Ej, det er fandme mine folk, gutter. Bare... Det var fucking ringspil, det var fuldstændig ret i. Jeg skal gå på ham noget før. Jeg er ikke regnet med, at han bare ville lykke, jeg regnet med, at han rent faktisk ville komme og clear mig. Gaten. 3 ude, 3 ude. Push over. Bag CC. En med under. Gaten. To, begge to gaten. Okay. Ingen idé om at give dem mig, men... Det er en vent. B. Måske en høj. Ah, simpelthen. Nå. God kamp. Easy ganga. Nå. Jeg vil sige, mange tak fordi I så med. Den skulle derud i at være en god kamp. Den har alligevel 25 kills, 11 døde. Vand på nuke. Ikke mit favoritmap, men ja. Nå. Så har jeg ikke andet at sige. Vi ses i min næste video. Hej hej.